God dag alle sammen, velkommen til noget mere Single Swing Wing Let's Play. Altså, ikke skal det have lidt Let's Play. Vi har sidste episode, der gjorde vi sådan et smukseret lidt rundt omkring. Jeg har tilladt mig off-cam lige at lave det her stykke færdigt her, fordi det så grimt ud, så lavede jeg lige færdigt. Og så tilføjede jeg lige den her kant her. Tænkte, det passede meget godt ind. Det irriterer mig bare, at loftet ser så mørkt ud, men det er jo bare en lysbok. I og med, at man bruger slaps og sådan noget. Jo, jeg skal tage her nyt grafikkort, det er godt, yes! Så er det slut med at have lag i Borderlands og sådan noget. Det bliver sgu dejligt, og jeg ved godt, at der er mange, der er sådan trætte at høre om det. Du snakker sgu heller aldrig om andet gags og gud og fede fact, ikke? Og sådan noget. Men jeg kan bare sige, altså, for eksempel Benny, ikke? Han hader, når jeg snakker om, at jeg skal have nyt grafikkort. Ikke fordi han er jaloux, men bare fordi, at han synes, jeg nævner det tit, og det gør jeg også, altså, men... Det er bare, når man skal have noget nyt, så er det svært at tænke på andet, fordi man glæder sig så meget til at få det. Og så her, da Benny Wonder skal have en ny computer, der snakker han heller ikke om andet end computer i de sidste næste 2 uger der, så... Ah, det er en win-win, altså. Den backfire lidt, det gør den, altså. Og hvorfor vi går herned, det ved jeg egentlig ikke, fordi vi har materialer nok. Jeg synes, vi skulle gå ud og kigge på øen en gang. Lige se, hvordan det ser ud, det hele. Det sneer til synet. Gå nu væk, dør. Nej! Jamen altså, nej. Hvad er det for en start på en let's play, det der? Jeg spørger bare, altså. What the fuck is wrong with this? Ej! Det er bare lucky me, altså. Lige ud i hovedet på en creeper. Nu mangler der noget af min trappe her, altså. Hey, altså. Lorte creeper, nå. Nå, så vil vi lige hente noget mere sten og sådan noget. Så er en, og så skal vi have 2 stykker af det der, ikke? Så burde det være fikset sådan nogen. Det er jo rimelig blastproof, det her. Men jeg ved, at der skal have nogle fakler herude, så ikke det der sker igen. Det var virkelig træls. Men nej, det er bare sådan, at når man skal have nye ting, så kan man ikke tænke på andet. Og det ved jeg, sådan er det bare. Sådan er det for alle. Ej, den tog også noget af min dejlige sauna, altså. Whatever, hvad sker der? Hvad fanden der sker med det her? Men jeg har også sparet sammen til det her grafikkort i, jeg må det være 4 måneder nu, hvor jeg ligger lidt til side hver måned og sådan noget, så... Det har været hårdt at skulle spare så meget, men det lønner sig jo på et tidspunkt. Kan du være god til at spare, ikke? Du skal spare på sit penge. Sådan, så er det fikset, så fik vi rettet de creeperskader, så kan vi måske gå ud og fortsætte det, vi rent faktisk skulle. Sådan der. Synes jeg, der står fakler herude, men de spawner selvfølgelig nok alligevel. Jeg hader regnvejr, det kan bedre lige snevejr. Havde jeg ikke noget flinten steel, så jeg kan brænde det der helvedes til, så det ikke står der. Det kunne være meget fedt. Vi kan hente noget flinten steel, så vi får fjernet det træ der. Jo. Skal vi have lidt flinten boing. Jeg ved ikke, om vi har noget gemt herinde. Det tror jeg faktisk, vi har. Det går nu. Der var noget flinten steel. Vi skal kun have... Lige snart der holder op med at sne, så får den en ordentlig omgang, det træ der. Med resten af lighteren, og så er det bare væk. Det står i vejen for fremtidige byggeplaner. Jeg ved ikke lige, hvad der skal være herude, men altså... Det er jo sådan lidt efter, hvad der kommer, ikke? Nu har vi lavet vores dejlige studie hernede. Studiekammer. Med udsigt ud over havet, og... Man kan lige se broen derovre, og hernede der er... Den dejlige tunnel, som vi har lavet færdig også. Så det ser pænt ud. Det ser smukt ud, alt det her. Og jeg har fået lavet fundamentet rundt på muren, borgen, så det ser noget mere smukt ud, og det er sådan mere komplet frem for før, hvor det bare var sådan lidt random, alt efter hvis det lige var en jordklump, så gik det jo nok jo ikke. Det er blevet fikset. Ej, hvor der larmer det regn der, altså. Gå da væk. Jamen, hvad fanden skal vi bygge? Altså, vi har ikke så mange ressourcer, fordi jeg hader at skulle mine, når I ser, fordi det er så kedeligt at se på. Men det er også bare meningen, at det skal være chill, det her, ja. Og det synes jeg også, det går meget godt med at være. Se, vi har lavet den bygning der. Vi har lavet et studie nu. Vi kunne godt bygge videre på tårnet, men det er sådan nogle projekter. Jeg kan godt lide at åbne en masse projekter, og så kan man vende tilbage til nogle ting, og lave nogle ting, når man lige får lyst. Og hvis man nu lige falder over det, ikke, så kan man fuldføre det. Se engang, er det egentlig ikke været tid til at høste den mark her, tænker jeg på? Nej, ikke helt endnu. Ikke helt endnu. Man ser ud heroppe. Vi mangler stadig vores 2 tårne her, plus det tårn, der er herovre. Det skal også laves færdigt på et eller andet tidspunkt, før eller siden. Det er sgu meget lækker by, den her. Eller min lille
Et lille slot. Og hovedsalen her, kæmpestor, kæft den tog lang tid at lave. Gider man skulle lave noget lignende, bare endnu større, tænker jeg. Altså bare lave sådan en gigantisk hal, altså større end den her hal, og større end det her også. Bare lave noget gigantisk stort, det kunne være fedt. Det kunne være rigtig fedt at lave. Se hvor meget, vi kan jo gå ud og begynde at måle op jo, hvis det er, vi skal til at bygge noget gigantisk. Og ikke andet, så må jeg jo skaffe ressourcer off-cam, altså hvad er det ikke? Så er noget jord, vi lige skal have deponeret her, sådan. Nogle æbler, det kan vi altid have jo. Sådan, og så skal vi have, vi har tre nok her. Se engang. Vi har lighteren til at gå amok derude. Jeg ved, om vi skal have nogle stone bricks med, eller i hvert fald bare et eller andet. Sådan for at indikere omkringen. Jeg regner med, at det skal være gigantisk, altså kæmpestort. Meget stort rum, hvor jeg så kan rundt og lave imod. Det skal være højt til loftet også. Og sådan noget. Hvordan det så lige kommer til at se ud ude på, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Og spørgsmålet bare, hvor det skal være henne. Hvor der er plads til at lave det. Jeg kunne selvfølgelig anlægge det her. Lave sådan en kæmpestort, hvad kan man kalde det, sådan en kæmpestort slop. Man kunne ombygge hele den forreste del hernede. Hvordan fanden skal man kunne lave det? Sådan så det ikke ødelægger udseendet af øen. Det kunne meget fedt bare bryde muren ned her, og så bare bygge ud her. Sådan en kæmpe gigantisk område. Vi kan lige fjerne nogle af de her træer her. Jeg ved godt, de gør monster, men de kommer ned under det, fordi der, jeg har været sådan lidt hurtigt til at jævne af, så der spawner monster ned under gulvet. Det er lidt surt. Jeg kan også godt tage derned lige og fjerne det. Det var ikke der, det var. Gider ikke have monster, der spawner hernede, altså. Hvad fakt tror I, det er? Det er fundamentet hernede, det bliver nødt til at holde det lyst, så ikke der spawner alt muligt kryb. Alt muligt lort. Se, der er noget herinde også, skeletbørge. Så nu kan skyde mig, mens jeg skal grave mig ind til den. Fuck, Kratos! Må ikke slå mig ihjel. Det er ulempen med at lave den her slags fuske fundamenter, der dukker fandme alt muligt crap op nedunder, altså. Åh, den står der og venter på mig, den indikering. Sådan der, så kan vi lige sætte en fakkel derinde også. Så er der vist også lyst nogenlunde op hernede, det er fordi jeg gider ikke spille jord på at bygge det her. Dernede, det er bare sådan gamle. Det er meget fedt at have sådan noget historie, synes jeg, i sit fort. Har pil lige i skallen, mand. Så. Jamen, hvordan fanden skal vi kunne gøre det her? Hvis vi skal lave sådan en kæmpe hal, så skal vi næsten jævne hele området af. Hvor fanden man skal bygge den ud henne? Kunne selvfølgelig godt tage at bygge den herfra. Okay, jeg har så ikke taget så meget cobblestone med, det er måske lidt en fejl. Tænk på at bygge den ud deroverfra, og så bygge den. Gider man skulle fjerne det tårn der. Så bygge den hele vejen herover til. Man kunne måske også bygge den endnu længere. Og så bliver det så ødelægget i strukturen. Bygger den her til. Får du også en pæn stor hal, gør vi ikke? Se gang i. Herfra. Kommer selvfølgelig an på, hvor langt den bliver. Vi kan jo prøve at bygge den så stor som muligt. Så nu skal vi lige over hente noget cobblestone, så vi begynder at markere lidt af og sætte nogle mål og sådan noget. Og så skal jeg lige skaffe nogle materialer. Og det er et stort projekt, og det sneer stadig. Det var da utroligt. Så hold da op med at sne for helvede, altså. Kan jeg ikke blive ved? Jeg skal også have lavet nogle flere skovle. Kan se, fordi jeg mangler lidt nogle skovle, hvis jeg skal til at grave jord væk og sådan noget. Det skal jeg jo til. Jeg regner med at nedsænke den lidt. Og så laver vi lige nogle pinde, og så er der bare action her. Sådan. Jeg har sgu da allerede svært fremme, sådan der. Og så skal vi have noget cobblestone, det har vi vel et eller andet sted, har vi. Vi har da ikke smeltet alt cobblestone. Ah, okay, det havde vi ikke. Der er masser her. Så er det bare, måske skulle vi ikke tage så meget med. Så måske kun have det der med, så skal de dumpe alt det her crap her.
Jeg glæder mig til den nye update, den kommer i Minecraft, så skal jeg seriøst til at lave et sorteringssystem, for jeg er træt af det her. Og jeg skal nok love for, at jeg laver et lige meget meget design, kræver redstone og sådan noget. Det skal bare ske altså, for jeg er træt af det her rod. Der kommer også nogle nye ting, hvor man kan sætte minecarts til at sortere for sig og sådan noget. Med nogle, der sætter ting ned i minecarten, og så kører den hen, og så er der nogen, der suger ting væk fra minecarten og sådan noget. Det kan man jo lave med redstone, så det kører automatisk. Det kunne være meget fedt. Nå, se engang, vi blev enige om det skulle være derfra, ikke? Jo. Herfra, så skal det bare gå. Derudaf, som egentlig helvede. Ej, hvor det larmer, det regner her, altså. Kan man ikke gøre et eller andet med den larm? Åh, der er mange saplings lige her. Sådan. Og så blev vi enige om, at vi måske vi fjerner det tårn her. Kortet det af her simpelthen, og så laver vi gang ud til den nye halvdel herfra. Vi åbner det lidt op i hvert fald, men nu skal vi til at rive det her ned. Det er meget sjovt, det med, at man bygger noget, og så finder man ud, nej, det er en lort. Det river vi ned og bygger noget andet. Bygger forfra. Det er ikke det, der skal være lige her. Her skal være en gigantisk hal. Jeg vil gerne have sådan en kæmpe hal. Bare virkelig, virkelig stor. Sådan et eksperimentelt område, eller bare sådan indendørs skov, eller indendørs verden. Altså bare, det skal være en så stor bygning, som jeg ligesom kan præstere i det her. Det tager lidt tid, at fjerne alt det her. Det gælder mig at tænke stort. Og taget på bygningen, det bliver jo også sådan forholdsvis kæmpe, når det er, men det kræver mange ressourcer at bygge og sådan noget, så der er i hvert fald en del tid i at skulle lave det, og så rive alt det her gamle lort ned igen. Bliver det bare ved med at sne, eller hvad? Altså, jeg har ikke engang slået det til. Det var utroligt, det var bare sne helvede her. Der var ikke nogen creeper eller noget, vel? Nej, men dog. Jeg tror, jeg har fået lyst øen her meget godt op. Sat hernede med. Vi får fjernet det her. Og det er mig selv, lol. Jeg troede, der var et eller andet monster, der kom snigende sådan, og så er det bare mig selv, der går i jorden og laver skumle lyde, ikke? Jeg skulle altså simpelthen. Den der minenedgang, jeg ved ikke, om jeg skal prøve at lave det lidt mere simpelt, så den ikke fylder så meget. Det kunne være fedt at have sådan lige gang ind her, ud til den her halvdel. Men jeg tør ikke rigtig åbne det, før at for jeg har fået bygget bare omkredsen i hvert fald. Fjerner det sidste her. Jamen jeg glæder mig til den nye update med de der sorteringsmaskiner og flyttere og det er sådan nogle avancerede form for dispenser, som også kan tage ting og lægge ting og sådan noget. Man kan være nogle virkelig fede ting med det. Jeg glæder mig rigtig meget til, at man kan ikke komme til at lege med det. Jeg er typen, der ikke rigtig kan lide snapshots. Jeg gider ikke skulle spille snapshots. Jeg kan bedre lige bare spille legit. Og så vente på, at updaten kommer ud. Så har man også noget at glæde sig til. Ej, hvor det larmer her, altså. Gå da væk. Jeg hader at arbejde sådan nogle steder her. Jeg hader det hele taget at arbejde ved vand. Det er kraftedet, men jeg kan ikke rigtig lide det. Sådan. Sådan der. Så er området markeret. Så skal det sådan set basically bare graves ud og jævnes af. Og
Jeg ved ikke, den her kant kan vi så godt grave ud nu. Jeg havde egentlig genskabt stranden her. For at gøre det lidt pænere, men jeg tænkte, hvad fanden, altså, vi kan godt rive den ned. Jeg har jo selv lavet den jo. Se, kommer jorden frem igen. Så det andet der. Ej, hvor det larmer. Det var utroligt, jeg havde regn. Så går kanten her, den kan ikke rigtig få længere ned, fordi så kommer den ned i et forkert niveau. Det samme med den her herovre. Lige her, der starter den. Så ikke, vi skal sætte sådan nogle her. Jeg kan godt lide at bygge med de her redwood, jeg synes simpelthen, det er så fedt. Også farven, farvemæssigt og så videre. Så det passer der lige der, ikke? Hvor mange blocks er der så? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Der er 15 imellem. Det vil sige, at midten den bliver 15, 15. Det er 7, det er 16. Så det er cirka 7 inden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan har kendt. Det burde være nogenlunde midten der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, that's the middle. Hele borgen. I hvert fald den her del. De får gjort det sådan monster sikkert, så jeg ikke bliver angrebet, mens jeg går rundt herinde. Det vil være, virkelig være surt i hvert fald. Bliver tagget af ledemonstre. Jamen Kirks, hvordan kan du sætte blok så hurtigt? Jamen det hedder en makro, og der er rigtig mange, der spørger efter det, men altså det er næsten nemmere at søge på nettet, fordi jeg gider altså ikke lave nogen video med det, fordi det er pissebesværligt at lave en turbomakro. Og jeg har sikkert en eller anden ven, der kan finde ud af det eller et eller andet, så gider jeg sgu ikke. Det magter jeg sgu ikke, John. Det er ikke engang sikkert, at jeg kan huske det mere. Det tror jeg faktisk, jeg glemmer, hvordan fanden det var, man gjorde. Sådan, så har vi markeret den nye område. Så skal der bare, jeg kunne også gøre det, at jeg... Ja, det skal sådan set passe lidt, så hvis vi bare gør det sådan her, og så finder vi ud af et eller andet smart med murene der, så det passer. Kunne selvfølgelig også bare lave fundamentet i samme højde, og så... det var noget lort, jeg lige har sat alt det her pis mig i øjet, altså. Vi laver fundamentet i den samme højde, det vil sige den højde, vi har nede i enden. Så det vil sige, at det her, det skal lige skraves væk. Jeg ved godt, det er en masse overarbejde at gå og fjerne det, man lige har sat, men sådan er det bare. Der er ikke noget at gøre ved. Så laver jeg sådan nogle fine landskabsskråninger ned til. Ja, det er højden. Og der var allerede hul hernede, det er meget lækkert. Så slipper jeg for at grave det ekstra, ikke? Tja. I fundamentet på her, og så skal vi lige have fjernet det her. Så ikke der kommer noget byggesjusk midt i det hele. Skal vi ikke have arbejdstilsynet kommer her og siger, kæft noget lort, du har lavet gæk, det der med kraftigt med forringe, det der. Sådan. Så passer fundamentet her over den her side. Og så er han der gravet ud her, så skal vi måske lige lægge noget jord, så det kommer til at se lidt pænt ud herude igen. Tænkte på, hvis man nu gravede det her væk her. Så skal der lige forskyndes lidt her, fordi så er det her blot, og det ser ikke så godt ud. Sådan. Og den skal også lige have en. Og så er det her, det skal også lige væk. Det soklen er et andet hus, det skal jo være der stadigvæk. Sådan der, så er den fikset, så skal vi have gravet alt det inderste her væk. Det kommer til at tage et par episoder at grave alt det her lort hen væk. Nej! Helvede, jeg er selv over da! Kommer nu og gør alting fint, ikke? Men så kommer der bare sådan en creeper, springer det hele, tænker, fuck you!
It's a very nice finish you got there. I need to blow it up. Yes, thank Lord. Fucking creeper, man. Det var da utroligt, altså. Når han ikke gjort skade på... Når han gjort skade på min borgers, altså. Nej. Det er jo kraftedeme med, at det er djævlemap, det her. Altså, det er satan, han har overtaget det. Hernede skal der skulle være jord, forresten. Man har lige gået og gjort noget rigtig fint, ikke? Og så kommer der sådan en creeper. Hello! Så er alt bare udlagt. Sådan. Og så får den lige et lag til, så den der creeper ikke kan komme ind. Godt så. Så er det en fakkel på. Nå, så fik vi da fjernet lidt af træet også. Det er der altid nede. Så har vi fået fundamentet ned herover, så skal vi bare gøre det samme over den her side. Det er også lige til højde for selve... Ja, den her tilbygning her, den skulle gerne komme til at se pænere ud. Det er alt sammen noget, der kræver finesse. Men vi har også filmet alt for længe nu, så jeg vil smutte, og så vender jeg tilbage i næste episode, hvor vi bygger videre på det her fantastiske byggeprojekt. Det er amazingness på høje plan, så vi ses alle sammen. Gæksen smutter, bye.